Listen to the music. Hej gutter, jeg er discjockey Lukas fra Idance. Tid til at rocke festen med XD301 discjockey station. Det er fuldt genopladeligt med lithiumbatteri. 2 pladespillere. 2 beatspillere. 1 crossfader. En USB-afspiller, en Bluetooth-afspiller og 2 spidskontrollerere. Hvad? Spidskontrollerer? Flyt dine hænder oven på de 2 spidskontrollerere, og den vil afspille lyde, beat og a cappella. XD301 har 16 lydblokke. Du drømmer om det. Nu har du det XD301 discjockey station. Listen.